บ้านนาบัวสมเศร้าอำเภอเพ็ญอีอุดรธานีไทยแลนด์ก็มุ่งเชื่อในที่ริชมาร์กวิฮาวน์ฟิล์มิ่งอี2017ริชซีซั่นHer var det jo, jeg stod og talte med to mænd, de sad jo i et hus her, der nu er brækket til stumper og stykker. Under det her rigtig flotte træ her faktisk. Grunden til, at jeg også lige stopper op her, det er fordi, jeg lige vil give en vejrudsigt selvfølgelig. Det bliver jo midt i regntiden. Men det er altid i starten af regntiden, der kommer det værste, det kraftigste, det vildeste regn. Og det er vi ved at være over nu. Så det vil sige, at det vi har af regn her, det er mindre portioner af gangen. Men vi er rundt ind i blomkålsperioden her. Blomkål, blomkål, blomkål. Og så står det ned i stråler. Altså solstråler. Vi kan se her, at hvis man kan huske, hvor små de her risstrå de var dengang, så kan man jo se, at de er... Her står der godt nok kun nogle enkelte i hver bundt. Men dengang de blev sat, der var de jo kottet helt lige i toppen. Og nu kan man så se, at de er ligesom friske blade. Og det betyder jo så, at de har eksploderet og har sat nye skud. Prøv lige at se en natur. Er det ikke bare fuldstændig fantastisk? Jeg lader lige billedet stå et øjeblik, for det er simpelthen ikke til at få nok af. Det her, det er sommer i min verden. Det her, det er rigtig dejlig natur i min verden. Prøv lige at se en gang, er det ikke bare flot? Det er fandme da godt nok lækkert. Solen står lige op over hovedet på os. Og det er godt den jo hver dag i Thailand, når det er middag. Og ikke ligesom i Danmark, hvor solen står ude i den ene side sådan. Nej, her står solen lige over hovedet på Holm nu. Satan rejl mig også lige der. Jeg kan høre, de snakker om mig op på knallerten op for langt, for langt. Det er meget sjovt. Det her, det er en af de rismarker, vi følger i rissæsonen 2017. Og det var derfor, jeg lige ville ud i filmen. Og skyerne, jamen det er jo kun blomkål. Der er ikke noget at have om. Dyne Larsen har taget en middagslur og har ikke noget at gøre her. Lige nu i hvert fald. Ellers så har jeg ikke lige noget herfra. Enten at det er omkring 33 grader. Og ja. Jeg vil komme tilbage, når jeg lige finder det næste dag, vi skal have opdateret. Og indtil da, der synes jeg, I skal være rigtig god ved konen. For som sagt, hun er jo guld værd. Og vi kommer tilbage. Tak fordi I kigger med lige her på en kort update fra Somsau i Udon Thani i Thailand. Vi ses. Hej.